Det, man kan sige helt kort i forhold til skader, det er, at vi ved, at dem, der lettest får skader, det er begynderløberne. Det er de løbere, der vejer sådan markant for meget, som skal passe lidt ekstra på. Og så er det også løbere, der før har været skadet. Hvis man tidligere har været skadet, så bliver man lettere skadet igen, og man bliver også lettere skadet med den samme type af skade, man har bøvlet med før, kan man sige. Det, der er vigtigt, hvis du bliver skadet, det er, at du opsøger en læge eller en fysioterapeut, får en diagnose og finder ud af, hvad det er, der er galt. For det er først, når du ved, hvad der helt præcist er galt, at du kan gøre noget ordentligt ved det. Så handler det også om i den periode, hvor man er skadet, at træne noget alternativt. Find noget idræt, noget fysisk udfoldelse, man kan lave, uden at mærke noget til den skade, man har. Det kunne være, at man kunne cykle, eller man kunne svømme, eller man kunne lave noget andet træning, så man holder formen ved lige den vej igennem. Det er også vigtigt, hvis man er del af et løbefællesskab, man løber i en klub eller med venner eller kollegaer, og man bliver skadet, at man så bliver ved med at have en vis kontakt til det løbefællesskab. Fordi ellers så kommer man lynhurtigt til at miste motivationen yderligere og kommer helt ud af den der kontekst og det fællesskab, man er en del af.